Christmas. With Ejner Ries Hansen, CS Live. Hvad du ønsker, skal du få. Er det en floskel, eller er det virkelig sådan? CSL. Sådan. Når først du begynder at mærke virkningen af at arbejde med ord, med tanker, med din energi, gøre de ting, der gør dig glad, mere selvkærlig, kærlig over for dine omgivelser, og at du også tør modtage, fordi det er simpelthen så vigtig en ting, at du også åbner op for at modtage. Men når først, at du forstår dig på alt det, måske ikke helt forstår dig på det, men når du begynder at lege med det, mærk ind i det, så giver det mening at sige, hvad du ønsker, skal du få. Vi mennesker er i stand til at skabe langt mere, end vi tror. Og hver gang jeg synes, nu har jeg skabt rigtig, rigtig meget, så er der endnu et lag, og endnu et lag, og endnu et lag. Så se at komme i gang, hvis du ikke allerede er i gang. Det er simpelthen tiden til at gøre noget nyt. Hvad du ønsker, skal du få. Det er muligt, og jeg vil gerne hjælpe dig derhen. Det er helt sikkert. Så giv lyd fra dig, hvis du lige har brug for en hånd herfra, så er jeg klar. Så dejlig dag, og jeg håber, at du oplever at få noget af det, du ønsker dig, og kan lege lidt med det. Hej! Så CSL. Ejner Ries Hansen, CS Live.